Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave et julegavehaul. Jeg skulle faktisk lige til at sige fødselsdagshaul, det har jeg egentlig lavet. Men i dag så skal jeg lave et julegavehaul, fordi det var som sagt jul i går. Så ja, og de her videoer, de er også meget sådan populære på YouTube og sådan noget, så selvfølgelig vil jeg også gerne lave dem. Så ja, men nu håber jeg egentlig bare, at vi ser, hvad jeg har fået i julegave. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Altså for det første, så har jeg fået en softbox, og det kan I også godt se på kvaliteten, at lyset det er slet ikke gult mere, som det var i mine tidligere videoer. For eksempel den sidste video, jeg lavede, Get Ready With Me til juleaften, der var lyset bare helt gult, og det var bare forfærdeligt. Og jeg tænkte bare, at nu skal der gøres noget ved det, fordi at det er virkelig ikke pænt at kigge på. Så nu har jeg endelig fået en softbox, og det står lige bag ved mig, og jeg er så glad for, at jeg egentlig har fået en. Ja, den har jeg fået mine forældre, og det er jeg sindssygt glad for. Så har jeg også fået noget mere udstyr, både en mikrofon, men det der er sket, det er, at den ikke passer til mit kamera, så det er også derfor, jeg ikke bruger den nu. Altså den selve mikrofonen, den passer sindssygt godt til mit kamera, men det der ligesom sådan skal holde kameraet og mikrofonen sammen, det er jo så sådan en ledning her, og den passer ikke, altså den kan ikke komme ind i mit kamera, så jeg skal have forbyttet den her til et andet stik, og jeg håber, man kan købe sådan et stik her i Elgiganten eller et eller andet. Men selve stikket og mikrofonen, det passer fint nok, men det her stik, det kan ikke komme ind i mit kamera, fordi at det er for stort. Så det er mega ærgerligt, og jeg havde glædet mig virkelig meget til at prøve det og sådan noget, men det er alt for, alt for stort, så det er mega ærgerligt, men altså, ja, så kan jeg det heldigvis godt, at vi sådan kan få byttet det og sådan noget. Men ellers så er jeg mega glad for mikrofonen, og jeg skal bare få byttet den til en anden. Okay, det næste jeg har fået af mine forældre, det er også et parfumesæt, og det her det er fra Sie. Jeg håber, I lige kan se det sådan, men ja. Den er fra Sie, og det er den fra Giorgio Armani. Og den dufter bare mega godt, og den ser sådan her ud. Jeg kan lige vise jer hele pakken. Der er sådan, det her i, der er sådan en parfume, og så er der sådan en creme ned, eller sådan en body lotion. Og selve parfumen, den ser sådan her ud, man kan også få den med hvidt låg, så den indskrider jeg mig, og den dufter bare sindssygt godt. Den dufter bare sådan, dufter sådan lidt af en dameparfume, og sådan, ja, en meget stærk dameparfume er det faktisk, men jeg synes, at den er helt vildt god, og ja, jeg har ønsket mig den her i mega lang tid, så nu har jeg fået den, og det er jeg mega glad for. Og så var der også en body lotion til, og den kan man jo bruge, hvis man ikke sådan har lyst til at bruge den her så meget, eller hvis man gerne vil spare på den her parfume, så kan man putte body lotion på her ved håndledet eller noget, fordi ja, så sparer man selvfølgelig på parfumen. Så er min bror, der har jeg fået sådan nogle puder her, og de er mega populære lige nu, eller det er i hvert fald meget populært for mindre børn, men jeg synes, de er mega fede. Jeg har faktisk den her guldæg, som jeg har ønsket mig, den er bare mega nice, og så kan man sådan gøre det her, og så, ej hvor er det bare fedt. Jeg synes bare, de er mega seje. Ej, min næse den løber helt vildt. Jeg synes bare, de er mega seje, og sådan, ja, de er mega dyre, de koster 70 kroner per styk, men jeg har selvfølgelig fået to, og det er jeg mega glad for. Og den anden her, det er sådan en, hvad hedder det, sådan en mat sølv en, og så er det sådan en sort. Ej, hvor er de bare fede. Og det var jeg mega glad for, den fik jeg af min bror, så det var mega fedt, at jeg fik dem. Og så de hvide bagpå, eller den her, den er guld bagpå, og den her, den er hvid. Så det var mega fedt. Yes. Okay, og så om morgenen, der fik jeg også de her øreringe. Kan I se dem? Nej, det kan I nok ikke. De her øreringe, de er med i min Get Ready With Me, og den vil selvfølgelig være linket heroppe. Nej, deroppe. At når man gave away with me juleaften, tror de har. Ja, der kan I i hvert fald lige tjekke den ud. Se bjerg. Og så har jeg også en sidste ting af mine forældre. Og det er en jakke, som jeg har ønsket mig rigtig, rigtig meget. Og det er sådan en her teddy bear jakke. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se den. Men jeg har ønsket mig den her i mega lang tid. Jeg synes, de sådan begynder at blive ret populære. Og sådan noget, de her jakker. Jeg kan lige faktisk lige tage den på, fordi så behøver jeg ikke at lave try-on. Og det magter jeg heller ikke lige. Men det er i hvert fald bare sådan en jakke her. Og så er det bare sådan en dejlig jakke. Og den er bare mega, mega dejlig. Hvor mange gange har jeg lige sagt dejlig? Rigtig mange gange. Ja, den er jeg mega glad for. Og ja, den købte mig og min mor faktisk sammen. Fordi at ja, den var på tilbud inde på H&M's hjemmeside. Så ja, den kostede 280 kroner. Og det synes jeg, det er mega billigt for sådan en jakke her. Så ja, den er jeg mega glad for, og den er som sagt fra H&M og en størrelse small. Og ja, den er bare mega dejlig. Det er virkelig sådan en bamsejakke. Så den er jeg mega glad for. Okay, så går vi videre til det, jeg har fået af min, min moster og sådan noget. Og for det første så har jeg fået, ej, kan man se det her nu? Ej, man kan se jakken. Sådan der. Så for det første så har jeg fået sådan en masse Matas stribet. Jeg har først sådan en dagcreme her, den skal jeg have forbyttet, fordi at jeg har allerede haft sådan en her, og jeg synes, den var mega dårlig, så ja, den skal jeg forbyde. Og det næste ting, jeg også skal have forbyde, det er den her peel-off mask, for den har jeg også prøvet, og den sviger mega meget. Så kan jeg forbyde det til nogle ting, det jeg ligesom kan bruge, i stedet for sådan noget her, jeg ikke kan bruge. Og de ting, jeg så beholder, hun købte, det var en plejende øjencreme, den skal jeg lige få set, fordi at i går, da jeg prøvede den, så begyndte min
nøgensene sviger rigtig meget. Men ellers så kan jeg ikke forbyde den, for jeg har allerede pakket den op. Og så har jeg fået en plejende creme, og det er bare sådan en body lotion, tror jeg. Jeg har ikke lige fået åbnet den endnu. Men det er bare sådan en helt normal body lotion, tror jeg, eller bare sådan en creme til kroppen eller sådan noget. Og ja, den er rigtig god, sådan lige at bruge og sådan noget. Så. Ja. Sindssygt god, og det er sådan noget E-vitamin, halløj. Det er jo super godt. Og den sidste ting, jeg har fået af hende, det er en sådan en her Mata Shine Spray. Den lufter sindssygt godt. Den lufter sådan lidt af laks. Ej, det puha, det var faktisk ikke så godt alligevel. Men det er i hvert fald sådan en shine spray, altså ja, og der står, den skulle give volumen, men nu har jeg rigtig meget volumen i mit hår, så måske har jeg ikke helt... Måske har jeg ikke sådan helt så meget brug for sådan noget her, men altså, jeg tænkte, det var meget fedt sådan, altså det er sådan, altså ja, okay, og så har jeg også lige fået noget af min mor igen, eller min forældre igen, for jeg glemte lige at vise det. Men der har jeg fået sådan en her Revlon, hvad hedder det, Coconut Hair Treatment, for den har jeg set Julie Sofia, hun har brugt i sin Get Ready With Me eller sådan noget, for lidt tid siden. Og der brugte hun den her, jeg synes den så mega god ud, og sådan, ja, og sådan, hun brugte den efter, hun havde været i bad. Ja, jeg ønskede mig den her af mine forældre, så det var mega fedt. Og det er egentlig bare sådan en treatment sådan noget til håret, ja. Ej, det ligner lidt balsam. What the fuck? Ej, det er balsam. Kan der egentlig komme noget ud af den, så? Nu kommer der noget. Ej, det er sådan noget balsam-agtigt. Ja, fedt nok. Hvor vil du prøve den af? Ja, fedt. Den er jeg mega glad for, og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den, så ja. Så har jeg også fået noget af min kusine, og der fik jeg bare sådan en MAC Stroke Cream her, og jeg ved ikke, hvor mange år jeg har ønsket mig en Stroke Cream fra MAC. Og nu har jeg endelig fået en, og det er sådan, den her den er med et eller andet sådan lyserød effekt, men der var sådan et lyserød mærke her, men det kom jeg til at pille af, fordi jeg troede ikke, det skulle være der. Så nu er der bare sådan en klam klat på. Men ja, jeg har ønsket mig en Stroke Cream i mega lang tid, og ja, jeg synes bare, det er, sådan, det er mega sådan dejligt og sådan... sådan put på, og sådan dejligt opfriskende og hydrating, står der også et eller andet, illuminate, et eller andet. Ja, den er jeg glad for, den kan man putte under sin foundation, så den sådan skinner lidt mere, og sådan fremhæver sådan lidt mere, sådan noget, så den er jeg mega glad for, at jeg købte. Eller undskyld, jeg har ikke selv købt den, det er min kusine, der har gjort det. What the fuck? Den er jeg mega glad for, min kusine, hun gav mig, den har jeg ønsket mig mega lang tid, så det er jeg mega, mega glad for. Så har jeg fået noget af min farmor og farfar. Og der har jeg allerførst fået den her trøje på. Og jeg sådan, hver gang jeg får en trøje eller andet, så har jeg den altid på i videoer. Men det er den her off-shoulder trøje fra H&M. Og så er der sådan noget, hvad hedder sådan noget, sådan nogle prikker på. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan I se det? Nej, det kan I ikke. Så. Men det er i hvert fald bare sådan en off-shoulder trøje. Og så har den sådan noget bånd her, og sådan noget elastik og sådan noget. Jeg synes, der er mega fint. Og så kan man sådan have en blonde BH indenunder. Og så kan man jo sådan se den, og det synes jeg også bare, det er mega cute og sådan noget. Og ja, så går den bare lige sådan helt ned til taljen, og jeg synes bare, den er mega fin og sådan, yes, den er jeg mega glad for. Og så det sidste, jeg har fået min far og farfar, det er, eller de gav mig sådan penge, de gav mig 500 kroner, og så fik jeg sådan selv lov til sådan at gå ud og købe noget tøj, eller hvad nu jeg ville. Og der købte jeg blandt andet den her trøje, og så købte jeg også de her bukser, fordi lige nu der går jeg ret meget freak i bukser, fordi jeg synes bukser er blevet mega pæne. Og jeg køber jo kun løse bukser, fordi jeg ved, jeg hader sådan stramme bukser og sådan noget, fordi jeg kan bedst lide. Okay, videoen den stoppede lige, så nu går vi bare lige i gang igen. Men ja, jeg har fået de her bukser af min far og farfar. Eller jeg har selv købt dem, ja. Og de ser bare sådan her ud. Og så har de sådan en sådan lidt underlig stribe, eller jeg kan ikke rigtig sådan forklare det, men den har været sådan bordeaux-rød, sådan en hvid stribe, og sådan en sort stribe, og så en hvid stribe igen. Og så hernede i bunden, der kan man sådan lyne det op, det synes jeg også er meget fint. Og ja, så er der selvfølgelig snøre i, fordi jeg køber ikke bukser, hvis der ikke er snøre i. Ja, det er jeg mega glad for, og de er faktisk fra Monkey af, og jeg har ikke engang taget prismærket endnu. Men de kostede 250 kroner, og den her trøje, den kostede 180 kroner i H&M. Dem er jeg sindssygt glad for. Okay, så holdt vi også noget pakkespil i går, så det tænker jeg også ligesom lige at vise, fordi at... Okay, jeg skal lige rette den her, den lidt mere at gå op. Okay, men det første, jeg fik i pakkespil i går, det var sådan nogle her, hvad hedder sådan noget, øjne... Sådan nogle øjnes pads, gel pads til under øjnene. Og jeg har prøvet dem her før, jeg synes, de var rigtig gode. Tre pakker i, og jeg synes, de er mega gode. Jeg rigtig godt lide dem, og sådan, jeg elsker sådan at tage masker og sådan noget på, og sådan, når jeg keder mig og sådan noget. Ja, og der står fugt og pleje under øjnene med kollagen og Q10. Ja, ja, så det er jeg mega glad for. Dem får jeg helt sikkert brugt. Så det sidste, jeg har fået i pakkespil, det er sådan en her kalender. Og den får min mor nok, fordi at hun elsker kalender og sådan noget. Og nu har jeg allerede fået en, så ja, den er jeg mega glad for, den her. Eller, ja, den bliver min mor glad for. Den er jeg ikke selv glad for, men min mor, hun bliver glad for den. Så ja, det er sådan nogle med sådan nogle regndråber og sådan noget, så den er mega fin. Så, yes!
Okay, faktisk så holdt vi også her for sådan nogle uger siden, der holdt vi også sådan en lille juleaften for min kusine, fordi min kusine hun skulle til Vietnam i et halvt år eller sådan noget, så vi holdt sådan en lille juleaften-agtig i november måned, og der fik jeg faktisk også lige noget af hende. Jeg fik nemlig et Lala Berlin-net, og det har jeg ønsket mig, jeg ved ikke hvor lang tid. Meget lang tid. Og ja, der fik jeg jo et Lala Berlin-net, og det her det er sådan det, der hedder sølv og sort eller sådan et eller andet. Det er jeg mega glad for, og jeg har brugt det sådan til skole og til sport og sådan, så det er bare mega fedt. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video og sådan noget. Og så håber jeg, at I har haft en sindssygt god jul og sådan noget. Og fået mega mange gode gaver og sådan noget. Men ellers så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den her video. Og ja, så ses vi jo selvfølgelig i min næste video. Hej hej! Mwah!